Mit bedste råd til selvstændig lige nu, det er at være endnu mere aggressiv, fordi det kræver meget at komme ud i markedet nu og få gjort opmærksom på sig selv. Men på den anden side, når det er dårlige tider, jo mere man gør, jo bedre går det, og der er ret mange, som lader sig forhindre, at det er dårlige tider. Så kom ud og vær aggressiv, så lykkes det. Jeg har fortalt en række entusiastiske iværksættere om, hvorfor de skal markedsføre sig selv, hvordan de skaber unik kommunikation. Det er det, jeg har fortalt dem om i dag. Og så har jeg fortalt dem om, hvordan det er vigtigt, at de markedsfører sig ud for der, hvor deres brand essence er. Hvorfor det er vigtigt, at de er meget autentiske i deres markedsføring. Hvorfor det er vigtigt, at de kommer ud til de rigtige mennesker, de rigtige målgrupper. Jeg er selvstændig, fordi jeg kan, ikke være andet. Jeg har været det i 25 år, og ja, hvad kan jeg sige andet end det? Jeg arbejder med det, jeg brænder for, og det gør jeg bedst i eget regi, hvor det er mig, der styrer, hvad jeg godt vil med min virksomhed, frem for at andre, der skal bestemme det.